Naturhistorisk Museum er et besøg værd i sommerferien. Der sker noget indenfor og udenfor. TV Aarhus fik en rundtur. Så står vi her i museumshaven. Her kan vi jo komme og lege og hygge jer i det gode vejr. Eller kigge i fuglekasserne, hvad der sker der. I kunne også tage ud i universitetshaven sammen med vores biolog og naturformidler og se, hvad man kan finde der. Der er sommerfugle, der er alt muligt spændende. Ja, jeg kan godt forsøge at tage den med hænderne, men det går galt. Hvad var det her net egentlig? Jeg siger bare, herinde der er der en eller anden form for andedyr, som jeg simpelthen ikke ved, hvad er. Hvorfor har han sådan en? Jeg tror ikke, den kan klatre, men jeg tror simpelthen... Nej, er der nogen, der kan klatre? Det kunne også være, at vi ser dissektioner her på museet, og se, hvad der egentlig er inde i en musvåge for eksempel, eller hvad med en lille gris. Der er rigtig mange muligheder. Men vi kunne jo faktisk lige starte med at gå ned i auditoriet og se, hvad der sker der, for der er naturshow lige nu. Kom med. Mit navn er Kasper, og det vi skal i gang med her nu, det er, at vi skal have kigget på nogle af de 99 arter. Helt specifikt, så skal vi have kigget på mine favoritarter. Men er du en musling, så er det dit værste mareridt. For I kan godt se de her små sugekopper, der sidder hernede på bunden, som man kan se, af den, som man kan se heroppe på skærmen. Det er nemlig sådan nogle, der bruges til at gribe fat om muslingen. Den bevæger sig utrolig langsomt, sådan en søstjerne. Men muslingen, den bevæger sig jo endnu langsommere, hvis den overhovedet bevæger sig. Hvis du prøver at kigge nedenunder den, prøv at se hernede. Kan du se dens fortænder, der stikker op? Det sidder der. Det er dem, den bruger til at lige flænse sådan en grænkogl der med. På Naturhistorisk Museum kan børn åbne låger og kigge på interaktive skærme. Oplev den nye udstilling Dansker med Ulve. Det er Danmarks første store udstilling om menneskets møde med ulven. Her kan man opleve den meget omtalte ulv, som blev skudt og filmet. Ulven blev udstoppet og kan ses her på Naturhistorisk Museum. Herinde der har vi nogle prutter, kan I næsten høre i baggrunden, og det er ikke helt tilfældigt pruttelyde. Her skal man nemlig gætte, hvordan ulvens lort den ser ud. Og der er tre forskellige muligheder. Og der var den! Her på museet har vi noget helt, helt særligt. Det er faktisk inde i vores jubilæumsudstilling, hvor man kan se nogle snegleskaller. Og hvad de er egentlig værd? I virkeligheden måske ikke ret meget. Men når man så ved, at det er H.C. Andersen, der har samlet de her snegleskaller, så får de lige pludselig en helt, helt anden værdi. Så dem synes jeg, I skal komme og se. Kom og besøg os mellem 10 og 16 hver dag hele sommeren frem til 8. august og opleve både i aktiviteter inde og ude. Vi glæder os til at tage imod jer.